væg rundt omkring os. Og det skal ikke vejlede noget, man ikke ved om noget om. Så er det bedre at være. Mig, det vigtigste, jeg altid er også vil oplyse jer om, det er... Faustia nævnte før noget, jeg synes var vigtigt, det med vejleder. Det er meget vigtigt, at de piger, I arbejder med eller møder, at de lærer at bruge de muligheder, kommunen tilbyder på samme måde om professionel hjælp. Altså nogen, som virkelig ved, hvordan der skal hjælpes. Det er at skabe den der, hvad skal vi sige, den bro mellem livsverden og systemverden. Den er vigtig. Nej. Godt. Så gælder det om at opbygge energi og selvtillid. Det er jo det, der skal til for, at man kan handle, gøre noget. Hvis man har fået noget viden, men mangler selvtillid, jamen så er det meget nemt at gå i stå. Og hvis man møder modstand over for noget af det, man gør, så kan man også gå helt i stå. Den gode vejleder ser muligheder frem for begrænsninger. Når man får forelagt en situation, for eksempel en problemstilling, som en anden kvinde sidder i, så er det meget nemt at gå ind og kigge på den og sige, jamen der er også det, og det er galt, og du kan heller ikke så meget. Og der er nogle muligheder, der begrænser sig for dig. Der gælder det om at sige nej. Vi kigger på situationen og siger, hvad er her af muligheder? Hvordan kommer vi videre? Hvordan skaber vi resultater? Vi kan møde det udkommende, der er måske, at der er nogen, der tænker på, at vi skal komme her og tror, at vi er noget specielt. Især ikke som menneskekreds, vi kan opleve. Måske hvis jeg kommer ud nu fra samle en flot kvinde, og vi gerne fortæller eller formidle det, vi har lært her, at det måske tænker, okay, nu kommer man her og spiller rigtig smart. Ja. Og der skal man bare være tilbud og